Vi vil gerne fortælle om drivhuseffekten. Regel 1. Alle legemer over det absolutte nulpunkt udsender stråler, og nulpunktet er minus 273,15 grader, og det vil sige stort set det meste af jorden udsender stråler. Regel 2. Jo varmere et legeme er, jo kortere bølger udsendes. Det vil sige, at f.eks. en sort plade vil absorbere flere stråler end en hvid plade, fordi den er mørkere og kan blive varmere, og det vil derfor udsende kortere stråler end den hvide plade. Drivhuset er et eksempel inden for drivhuseffekten, fordi at glasset i et drivhus det svarer til atmosfæren. De stråler, der kommer fra solen af, de går ned, og så rammer de jorden eller glasset i drivhuset, og det er så korte stråler, og de bliver absorberet inde i drivhuset eller i jorden. Og det vil så sige, at drivhuset eller jorden bliver opvarmet. Jordoverfladen eller glasset i det her eksempel, det sender så strålingsenergien tilbage ud i verdensrummet. Men fordi at jorden er koldere end solen, så sker det ved en bølgelængde, så derfor reflekterer strålerne, og de sendes så ud som lange bølgestråler. Når de når op til CO2'en i atmosfæren, eller i det her eksempel glasset i drivhuset, så vil noget af energien blive absorberet i drivhusgasserne. Kuldioxid, som er CO2, metan, som er CH4, hvorfra at de så sendes ud i forskellige retninger, og nogle af strålerne så vil komme til, eller vil ryger tilbage og ned i jorden. Den naturlige drivhuseffekt skyldes vanddamp, som er H2O, kuldioxid, som er CO2, metan, som er CH4, lattergas, som er NO2, og ozon, som er O3. Drivhuseffekten den forekommer helt naturligt, og det er en nødvendig mekanisme for menneskets overlevelse. Men drivhuseffekten den bliver meget stærkere på grund af menneskers udledning af drivhusgasser, som er kuldioxid, CO2, metan og metan CH4, og det er så med til at forandre jordens klima. Der er både kort og der er lange bølgestråler, og solen den sender korte bølger ned på jorden, og når jorden har absorberet den, så sender den lange bølger tilbage til atmosfæren. Og det gør den, fordi at jorden er koldere end solen. Og jo varmere et legeme er, jo kortere stråler bliver der udsendt. Og jorden den kan både reflektere og absorbere, og det er meget forskelligt, hvad den gør, fordi det afhænger af albedoen. Og albedoen det er den procentdel af solstrålingen, der reflekteres fra en overflade. Når solen står højt, så fordeles strålerne over et mindre område på jorden, og det gør, at jorden bliver varmere. Og det er altså omvendt, når solen står lavt på himlen, fordi at jordområdet, eller fordi solen rammer et større område på jorden, og derfor bliver det så koldere. Og CO2'en den kommer fra mange forskellige ting, og det kan for eksempel være for en forbrænding af fossile brændstoffer, såsom kul, olie og naturgas. Og CO2-udslippet skyldes afbrændinger af de fossile brændstoffer og afskovning, som er store skovarealer. Og udslippet af CO2 får temperaturen til at stige, og når temperaturen stiger, så stiger koncentrationen af vanddamp i atmosfæren. Og det sker ved, at varm luft kan indeholde mere vand, end kold luft kan. Og derved forstærkes drivhuseffekten også. Og vanddampen den opstår via havet og planterne. Og når strålerne de når op til CO2'en i atmosfæren, så vil noget af energien blive absorberet, hvor de så bliver udsendt i forskellige retninger, hvor nogle af strålerne så vil komme ned mod jorden igen. De vigtigste drivhusgasser, der er blandt andet vanddamp, som er den mest væsentligste
Drivhusgas, som sammen med skyerne er gennemsnittet ansvarlig for 60% af den samlede drivhuseffekt. Der er vanddamp i al atmosfærisk luft, men koncentrationen varierer meget efter vejr og klima. Luftfugtigheden bliver større, jo varmere atmosfæren er, og jo fugtigere jordoverfladen er. Koncentrationen mellem vanddamp i atmosfæren varierer typisk mellem 10 ppm og 30.000 ppm, og ppm står for parts per million, og det vil sige, det svarer op til 3%. Så er der carbondioxid, som udgør en lille del af atmosfæren. Den er gennemsnitligt ansvarlig for 26% af drivhuseffekten. Den begyndte at vokse hurtigere under og efter industrialiseringen. Øvrige drivhusgasser, der er blandt andet metan, som udgør 6% af drivhusgasserne. Den dannes, når de organiske stoffer nedbrydes. Så når en drøvtygger, som f.eks. en ko, spiser græs, så prutter den og bøvser den. Så er der lattergas, som udgør 3% af drivhuseffekten. Dens hovedkilde er fra landbruget, som er menneskeskabt. Til sidst er der CFC-gasser, som er et nyttigt gasart, da den kan presses sammen til væske og anvendes som kølemiddel i køleskabe i i-landene. I u-landene er gasserne stort set gjort forbudt fra 1992 til 2010, men da gasserne nedbrydes så langsomt, vil de være i vores atmosfære i mange år nu.